Jeg har altid gået vildt meget op i kort, og det er sådan, at der er forskellige måder at blande på, og klart majoriteten er, at I vil blande sådan her. Det hedder en overhåndsblanding. Det er også cool nok. Så er nogen, der blander sådan her. Det hedder en riffelblanding. Ikke også? Så er nogen, der blander sådan her. Det hedder en slyngblanding. Så er nogen, der blander sådan her. Det er en blanding, der hedder, jeg har ikke noget liv. Så er der en blanding, der hedder, jeg har ikke nogen venner. Det ser sådan her ud. Jeg skal ikke stå her og blære mig, altså. Hey, det er ikke mig. Så er der en blanding, der hedder ryger for meget ash. Det kan man ikke. Og er der nogen inder i aften? Fordi hvis der var, så kunne jeg bekræfte, at sådan her blander de i Indien. Den er god nok, de blander sådan her. Og så gør jeg sådan bagefter. Jeg har ingen anelse for. Araber blander sådan her. Indagranit. Og svenskere blander sådan her. Der er helt mange forskellige blande på, ikke? Dem kan vi ikke lide. Men jeg sidder altid og leger med kort. Jeg sidder sådan og kører bil sådan her. Ikke også? Og sidder i biografen sådan, hey! Og så kan de ikke se noget bag, det er meget sjovt. Og hvis du sidder på toilettet, ikke også? Hvis du sidder på toilettet, er det ikke det fedeste at lege med kort. Fordi alt, hvad du kan høre, det her. Og det er ikke fedt. Men mindre du gør noget ud af det, ikke sådan? Nej, men